Så fra nu af, så prøv at se en opskrift som en skattekiste fyldt med masser af opskrifter i. Og igen, jamen står der mandler på. Mandler kan erstattes med alle mulige andre slags nødder. De fleste nødder er meget højt på kalorier alle sammen, så det gør ikke så meget, at du her fifler lidt rundt og tager den slags nød, du så har allermest lyst til. Har du peanut butter på opskriften, og har du lyst til mandelsmør, jamen igen, vend varen om på at sammenligne, okay, der er måske 2-3-10 kalorier forskel, så gør det altså ikke noget. Det kan også være, at du har noget ost på, og du ikke er så vild med en skiveost, men hellere vil have noget smørost. Igen, det er også muligt. Så pas på med at låse dig for fast, men se igen, den her skattekiste, det kommer altså til at gavne dig, og kommer til at give dig meget mere lyst og meget mere sådan åbenhed omkring din kost. Fordi det her med at leve sundt og varieret, det handler ikke bare om én decideret ting. Det handler altså om den her skattekiste, du skal kunne se og bare gribe ned i og finde masser af inspiration fra. For det er her, en sund livsstil bliver inspirerende og motiverende og lækker. Fordi der måske står 4 forskellige grøntsager, du skal bruge i en opskrift, og du den dag simpelthen ikke orker at investere i de her 4 grøntsager, eller du har ikke tid til alle de her, eller du synes, det bliver besværligt. Prøv at slå de her gram sammen fra de forskellige 4 grøntsager, og brug 1 grøntsag til den her slags. Sådan, så du ikke skal besværliggøre det, eller tænke, nej igen, nu jeg synes, det er for uoverskueligt. Gør det nemt og simpelt for dig selv. Så hvis 4 forskellige grøntsager distraherer dig og gør dig frustreret, jamen, så kan de her 4 grøntsager til 1, og bare slå grammene sammen. Det må du hellere end gerne. Og det samme med frugt må også ombyttes med alt andet frugt. Og det samme med bær må også ombyttes med alle andre bær. Så nu håber jeg, at du er totalt klar til at smæske dig i din nye kostplan. Og til at gå sommeren i møde her med en masse lækre muligheder. Og forståelsen af, hvordan du nemt selv kan gøre det endnu nemmere for dig at følge kostplanen. For det kan godt være, at du ikke lige har fået handlet. Det kan godt være, at du ikke lige har dit og dat. Men husk, det er aldrig den nemme løsning bare at ringe ned og tage noget takeaway eller noget andet, når du har et mål, og når der er noget, du gerne vil. Så er det vigtigt, du husker at stå inden for dine mål, at du gør det, det kræver, at du gør det, der skal til, og at du vigtigst af alt tager handling og action for, hvordan du kommer i mål. Jeg kan ikke gøre det for dig, det er op til dig at gøre det, men det kræver, at du er bevidst, at du er opmærksom, at du er nysgerrig, og husk, jeg er med dig på hele rejsen, så er der noget, du ikke forstår, eller noget, du har brug for hjælp til, endelig bare ræk ud, for det er derfor, jeg er her. Så har du de mindste spørgsmål omkring din kostplan, eller noget, du er i tvivl om, eller noget, du ikke helt forstår, så skriv for Guds skyld til mig, og lad os sammen få løst de problemer, sådan så den her uge kan blive en totalt lækker uge, hvad angår din kost. Og så husk en anden ting. Man spiser også med øjnene. Så har du svært ved at blive tilfredsstillet, jamen prøv at gøre det sindssygt lækkert. Og har du svært ved at få den her mæthedsfornemmelse, og nemt kan komme til at spise lidt mere, end hvad godt er, fordi det fylder ikke helt. Snyd dig selv lidt. Drik et stort glas vand inden dit måltid, og så tag en lille tallerken, fordi så kommer dit måltid til at synes større. Og så husk, fra du tager din første bid til mæthedsfornemmelsen, og til den lander nede i maven, går der altså cirka de her 20 minutter. Så tyk maden grundigt, gerne 10 gange, spis langsomt, læg bestikket ind imellem, og nyd din mad. Det vil altså også gøre en kæmpe forskel for dig. Nu skal jeg nok sige stille, og så vil jeg ønske dig verdens allerbedste mandag. Og held og lykke med din nye kostplan. Jeg glæder mig til at høre, hvad du synes. Og husk, jeg vil elske, hvis du har lyst til at tage billeder eller videoer af din mad og dele dem med mig, eller tagge mig ind på Instagram, så vi sammen kan inspirere andre og fortælle dem, hvor lækkert det egentlig er, og kan ændre og omlægge sin livsstil og prioritere sig selv. Ha' en dejlig dag.